Velkommen til Amager. Og var I klar på en lille tur rundt til, hvor jeg er fra? Det her, det er sgu stedet altså. Det er stedet, jeg er blevet født, blevet lavet, blevet skabt. Og jeg bor her, og jeg er opvokset meget langt herfra. Hvis du ligesom forestiller dig, at det her, det er Amager. Og så ligger et eller andet med Afrika her. Og så er jeg opvokset her. Vi kan se, der står stadig Moe et par steder her. Vi representer stadig. Så boede min onkel her, og her bor min mormor. Og så bor min moster der, og vi boede her. Og de så flyttede tilbage op til 5. som er min gamle barndomshjem. Da jeg flyttede hjemmefra herfra, så synes jeg, at jeg skulle søge nye veje og nye tider og sådan noget. Væk fra alt sneen og sådan noget. Så jeg flyttede derhen. Fra et spot kan jeg symbolisere alle steder, jeg har boet i mit liv. Det er fantastisk. Det er nice. Jeg mødte dig til en privatfest på Amager. Ved ikke, hvad det var, du gjorde, eller hvad det var, du sagde, men du ramte mig. Jeg er lige her, lige der, hvor hjertet slår. Det fik mig til at sige dig, fuck er det, der foregår. Du er ene, men det er det. Som vi kender den. Man skal risikere livet en gang imellem for at komme ud. Ja, der bliver sunget en del på min nye plade omkring Amager. Det gør også, altså det er jo selvfølgelig fordi at det er fra også og sådan noget, men det har også meget at gøre med. Jeg synes at det er som om jeg ligesom har fundet min, det er ligesom om det er min debutplade igen, og det er som om jeg har fundet min det jeg gerne vil skrive om og måden jeg gerne vil skrive på, da der var jeg begyndt at lave det på dansk. Man må godt lige vide, at når man hører en Joey Moe-plade, når han er 19 år, at drømmen er gået i opfyldelse, men man er måske lidt travlt med at bare fjolle rundt og synge og sådan noget. Så nu er det bare om Amager, mand. Nu er det bare om der jeg er fra, og rødderne, og rigtige historier, og ærlige tekster, og altså kernen af, hvad jeg er nu, af den her plade også. Det er også derfor, jeg føler, at det er min debutplade igen, fordi det følte jeg også en gang, men nu føler jeg bare, ligesom jeg er blevet et par år ældre og sådan noget, og det skal være løgn, så inde i den her kirke, da vi var små, der lå et ungdomsklub op ovenpå, og der var også tre ting, man kunne lave. Man kunne gå ind, så kunne man kunne spille Duke Nukem. Det var så min favorit af, og så kunne man kigge lidt på piger, og så kunne man slås. Det var det eneste, man lavede. Kig lidt på piger, slås og spille Duke Nukem. Og nogle gange foregik alle tingene på samme tid. Da den her kirkeklub den lukkede, så skulle vi jo et andet sted hen at være. Og for vi kunne selvfølgelig ikke bare hænge ud på gaden, så vi fandt hurtigt det her tag herop. Og det er underligt at hænge ud på tag, men det gjorde vi bare, så var der en trappe op her. Men det var i hvert fald heroppe, vi hang ud. Det var dope. Jeg havde en sjov episode heroppe, da jeg var lille også. Der var, kom vi op i nogle af de her lejligheder, så skulle jeg spille smart, og så smadrede jeg en rode. Så fik jeg et pænt lille ar på min hånd. Det var dejligt. En dårlig gerning, det er jo åndssvagt, altså. Det er jo farligt. Nu var det heldigvis så minimalt og sådan noget. Man kunne lige så godt have skåret så meget andet over, som jeg gjorde en anden gang. Hvor gang vi tager videre hen til den anden hånd. Så er der en god 48 stinks ar her i hånden. Så det kan man lære af at slå på ruder. Lad være med det. Ikke fordi jeg siger, at man skal slå på andre ting. Bare lad være med at slå på det hele taget. Det er ikke så godt. Music, music, music. Du er så mega sikker. Så Super Nintendo lækker. Der er sådan en form for en split personality, hvis man kan sige det. Når man er sådan en som mig, som er en fusion af at være godt opdraget derhjemmefra, og så alligevel være lidt kæk i munden, og være lidt ligeglad med, hvis de går ind i en, så alligevel vende sig om og siger, fuck, laver du? Så, og det, og samtidig med at være en drengekorsdreng i matrostøj, som når han fik fri fra kirken, kirkesang og Mozart, så satte han sig ud i en skurvogn og scrollede i Carter-fraseringer med hans boyband-ven. Så alle de her ting samlet udgør bare noget mærkeligt, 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 mærkeligt æggekage.
af sangene på pladen er jo en eller anden form for for det nye univers, som er med i det nye klubliv og sådan. Men der var sange, der var meget inspireret af det her. Der er Dominener og Kaller fra pladen er meget jordnære sange, som ligesom spænder rundt om det nye syn på Amager. Ikke det gamle. No. Not the old one. Fodboldbanen og så en hundekirkegård. Jeg kan fortælle jer, at det var ikke særlig sjovt, når man ramte forbi målet, og bolden røg ind i hundekirkegården. Det var ikke... Jeg skulle ikke så dumt. Men ikke fordi det gjorde det så mange gange, fordi jeg er jo mesteren selv, ikke? Eller et eller andet. Men hundekirkegård. Jeg husker også, før jeg blev aktuel med min første plade, og før jeg fik en kontrakt, så var jeg også herovre alene med en basketbold og en fodbold, og så tyrede man bare rundt, indtil det blev mørkt. Og folk synes, det var måske lidt underligt, at man sådan... Folk kan jo ikke begynde at forstå, hvad der foregår inde i hovedet på en dreng, der bare rigtig gerne vil hans drøm. Så når man render rundt her alene, og folk kigger ud og vinder, og tænker, fald laver knægt, man har ikke noget andet at lave. Og det bare, nej, jeg har faktisk ikke noget andet at lave. Jeg dyrker min drøm, og det har jeg altid gjort, og jeg dyrker mine tanker omkring det. Og det er ligesom, man ser det på film, så man bare på hørebøffer på, og løber mig rundt, og bare er i drømmen. Det var tidlig morgen på en mandag, en tilfældig sommerdag, da du elegant trådte ind i mit kupé. Det her, mand, det her, det startede, det... Så har vi været en lille smule rundt omkring. Jeg har selvfølgelig ikke... Jeg har ikke rigtig mulighed for at tage hele vejen rundt, fordi det vil tage mange afsnit. Det kan være, vi får lov til en part 2 en dag. Jeg ved sgu ikke rigtig, om jeg bliver på den øen altid. Det har været en sjov og en underlig rejse for mig at være her i 24 år, fordi jeg er bare mega lykkelig. Så på den anden side, hvis det gør mig lykkelig at være, why not stay?